I denne her video vil jeg fortælle, hvordan man redigerer billeder og lægger dem ind i systemet, så de er klar til brug. Her har jeg underviserne, og de er listet op på rækker og kolonner, og det betyder, at de skal være lige store. Det samme med kontaktpersoner, og det er det, jeg vil snakke om her. I den næste video vil jeg fortælle om billeder til kurser og til nyheder. Jeg har to eksempler her, som er originalbilleder, og så har jeg sådan en skabelonfil eller skabelonbillede. Og stifinder, den sørger lige for at gøre lidt smallere og trække det ud her til venstre. Jeg starter Photoshop op. Sådan der. Og det trækker jeg ud her til højre. Så tager jeg skabelonfilen og klikker og trækker ind i Photoshop. Sådan der. Så tager jeg det første billede og trækker ind. Sådan der. Og jeg maksimerer Photoshop. Nu skal jeg sørge for, at billedet har det rigtige størrelse, og det bliver centreret. Nu kan jeg trække billedet sådan her. Nu bliver det strukket, men jeg skal sørge for, at billedet bevarer sine proportioner. Jeg trykker på Ctrl-Z for at fortryde den sidste handling. Nu trykker jeg Shift nede og gør det samme her igen, hvor jeg trækker. Nu bevarer billedet sine proportioner. Jeg skal sørge for, at det er den rigtige størrelse. Det er nok her. Og så kan jeg trække billedet rundt og prøve at centrere det her. Det tror jeg er fint. Jeg trykker på Return. Og så vælger jeg File og Save for Web. Og så skal jeg sørge for, at det er indstillet rigtigt heroppe. At den står på JPG. Man kan vælge noget forskelligt. Og den her står for Very High. Det er kvaliteten. Hvis jeg har valgt Maximum, så vil billedet fylde mere. Men Very High, det er fint. Det er en rimelig kvalitet. Og ja, man kan se hernede, hvad det fylder. 62 kilo. Det er fint. Jeg klikker på Save. Og så vælger jeg det her navn. Jeg skal sige, at navnet det er vigtigt, at man holder sig til ikke nogen specialtegn, altså almindelige bogstaver og så sådan en underscore her. Jeg har oplevet med en anden navngivning, hvor det så fejler. Så man holder sig til legale tegn her. Jeg siger gem. Og jeg sørger for, at Photoshop er ud til højre, og så tager jeg det næste billede. Sådan der, og jeg maksimerer Photoshop. Og jeg gør det samme igen. Jeg holder Shift nede og trækker. Det er nok her. Ja, altså originalbilledet, der går ansigtet helt ud til kanten. Og ja, det er det materiale, der er at arbejde med. Ellers ville det være fint, hvis der var lidt luft ud til kanten. Her. Jeg trykker på Return. Jeg vælger det samme igen. File. Save for Web. Og det er de samme indstillinger her. JPG og Very High. Og jeg trykker på Save. Og jeg navngiver lige billedet. Sådan der. Nu har jeg to billeder klar, som jeg vil lægge ind i systemet. Se, der er originalbillede, og så det billede, som der lige er redigeret til sammen her. Det var så her originalbilledet er, og så det billede, der er redigeret. Jeg går ind i Umbraco. Der. Og så vælger jeg det her punkt hernede, der hedder Media. Sådan der. Og der er sådan nogle mapper her, underviser blandt andet, og kurser, kontaktpersoner. Jeg vælger underviser og højreklikker og siger Create.
og så vælger jeg image, og så navngiver jeg, og sådan der. Og så skal jeg vælge det billede, som jeg redigerede før. Ja, nu skal jeg lige finde ud af, hvor jeg har lagt dem. Her. Og så underviser. Og så, det var det her billede her. Åben. Nu kan jeg ikke se det umiddelbart, men jeg kan se, at jeg har valgt navnet her. Og når jeg trykker på, eller klikker her på Save, så kan jeg se billedet. Jeg tager det næste billede. Create Image. Create. Og det samme igen. Vælg billede. Og det var så det her billede her, jeg redigerede. Sådan der. Og jeg klikker på Save. Og der kan vi se det. Og for en ordens skyld, der skal de også lige sorteres. Og de er nederst. Ja, jeg bliver nødt til at scrolle lidt her. Der. Og det samme her. Og jeg klikker på Save. Nu er det lagt ind i systemet og kan bruges, som er vist i de andre billeder, hvor man vælger de her billeder, som man skal bruge.